Her ser vi en transferase, som overfører en fosfatgruppe fra ATP til glucosemolekylet, så vi får ADP. Det sker det fri af tiden. Det hedder nu glukose-6-fosfat. Nu har vi så glukose-6-fosfat, og der sker en isomerase, da enzymet isomeriserer glukose til fruktose ved en fosfoglukoseprotein. Så ændres det fra at hedde glukose-6-fosfat til at hedde fruktose-6-fosfat. Der overføres nu igen en fosfatgruppe fra ATP til molekylet på det første carbonatom. Nu har vi fruktose 1,6-bisfosfat. Fosfatgrupperne sidder nu isoleret, og fordi delta-standard-giftenergi er negativ, kan reaktionen ikke gå baglæns. Her er der liase, som spalter carbon-carbon-bindingen, hvor 6 doser bestående af 6 carbonatomer bliver delt i 2 bestående af 3 C-atomer. Det vil sige 2 trioser. Her er delta-standard-giftenergien positiv, og reaktionen sker, fordi der er en forbindelse til de andre reaktioner. De to produkter, som vi har fra alkylasen, er fosfatester. Den ene er ketotriosen dihydroxyacetone, og den anden er aldotriosen glycerolaldehyd. Nu arbejder cellerne så videre med det ene glycerolaldehyd 3-fosfat. Nu har vi så 2 molekyler for fruktose, 1,6-bifosfat. De sidste reaktioner sker altså ved hvert molekyle. Det vil sige, at det sker 2 gange. Det ene molekyle, glycerolaldehyd 3-fosfat, og det bliver til 1,3-bifosfat på glycerat. Det er den eneste oxidorreduktase i glykolysen. Reaktionen frigør energi ved oxidering og kondenserer en fri fosfatgruppe. Den fosfatgruppe, der er gul, overføres til ADP på denne her transferase, som hedder fosfoglyceratinase. Fosfatgruppen flyttes så fra det tredje C-atom til det andet C-atom. Den sidste fosfatgruppe overføres efter vand er elimineret, og produktet kaldes nu fosfoinolpyruvat. Så overføres fosfatgruppen til fosfoinolpyruvat og ADP, og så har vi inolpyruvat tilbage. Det sker en spontan isomerisering til pyruvat, og så har vi kun pyruvat tilbage. Det vil sige, at den OH-gruppe, vi har, bliver den dobbeltbundne O-gruppe, vi har, bliver til en OH-gruppe.